på den der. Fordi... Ja. Hell no. Jeg gad godt at være der. Nå ja, det er vi jo også. Hvad så allesammen? Det er MG Jørgensen her tilbage med en ny video. I dag der er vi simpelthen i Fårup Sommerland, som jeg lovede, at jeg vil filme lidt i Fårup Sommerland. Jeg er her med mine fætre, min moster, min onkel, min mor og min lille søster, og selvfølgelig mig, kongen. Kongen af alle konger. Men i hvert fald, jeg tænker mig at filme nogle forlystelser i dag, og så skal vi ellers bare rundt og se, hvad der er i Fårup Sommerland, så jeg da ikke ved, hvad der er i Fårup Sommerland-agtigt. Så ja, det er basically det. Jeg tager bare kameraet igen. Der. Min fætter filmede lige. Shoutout til hans kanal, han hedder Mr. Møfling. Så ja. Lige nu sidder vi faktisk på en restaurant. Du kan faktisk se derovre, hvad det den hedder. Ja, Søbreden i Fårup Sommerland. Vi skal have pandekager lige om lidt, så det er bare luks. Men og så har vi fået... Appelsin, der er nogen, der har fået hyldeblomst, æble og appelsin. Bum, æblemost. Så det er bare fedt. Jeg filmer igen, når det er, vi går herfra. Så vi ses om lidt. Der kom en af mine fætters pandekage. Se lige, hvor luks det er. Så er der noget et flødeskum, eller er det is? Nej, det er flødeskum. Ja, men nu taler uden på pandekagen. Det er sgu ikke noget, du kan få sådan i Københavnstrup, der plejer, og inde i. Mm-hmm. Man prøver at få det et inside out. Lux. Lux. Der kommer min anden fætters med is, og min mosters med is. Is og flødeskum og Nutella. Så bliver man sgu ikke tykkere. Så venter vi bare på vores. Og så er der is og syltetøj og flødeskum derovre. XP. Uff. Så det er bare lux. Er det godt, Simon? Kan vi lige få en thumbs up? Boom, sådan der, den thumbs up. Og det er præcis også det, I skal. Hvis I gerne vil se flere videoer som sådan nogle her i løbet af sommeren, så skal I også ude for sommeren, så skal I like, subscribe og trykke på klokken, hvis I gerne vil have mine notifikationer. Men i hvert fald, så sidder vi bare lige her og venter lige nu. Lidt. Så lidt. Her er min pandekage. Her er min pandekage, der er min lille søsters pandekage, der er min mors pandekage. Så det lukker. Så nu skal vi lige spise, og så filmer jeg igen lige om lidt. Vi ses. Og sådan, så har vi lige fået spist min... jeg har spist min pandekage. Vi andre er også ved at være færdige med vores pandekager. Vores mor er faktisk den sidste, der var færdig med sin. Så det... Så sidder vi lige og venter lidt. Lean in on a tractor. This took over an Oscar. Så nu begiver vi os ud på vores eventyr hen til vandparken. Vi skal nemlig i Vandland. Vi ses i restauranten. Tak for pandekage. Prøv lige at tjekke det ud. En cola store. Bum bummelum. Med alle mulige cola-produkter. Hell no. En cola-cykel. Så man ikke kede af det, hva'? Se der er et skilt til... Det er nemt at fare vild herinde. Nice snack. Bro, look at this dude.
Prøv at se det skilt der. Skal du få det skilt? Huh. Weird. Gigantisk hoppepude. Okay, vis os det backflip. Uff. There we go, boy. Så er lige nogle små både, man kan sejle lidt i, hvis man vil det. Og rafting, det er den bedste. Den bedste. Bruh. That's weird. Så, der kommer bureau rafting. Nice nok. Holy shit, der er meget røg inde i rafting. Det er værre end en røgsky, der kommer endnu en raftingbåd. Går ikke over sporet, der kommer et tog. Går ikke over sporet, der kommer et tog. Like, hell no. Magnus, prøv at filme det her. Ikke selv kig, prøv at filme det. Ja, du kiggede. Kommer toget. Brr, man kunne ikke se det. Hvis der er nogen i vejen. Hell no. Minicomputer til the shit house. Look at the clock. Okay, vi ved altså godt, at altså, man siger, at der er for eksempel et hav af mennesker i et butik, ikke? Men bogstaveligt talt, der er et hav af mænd, eller ikke mennesker, der er et hav af de her trækvogne. Bro, look at this dude. Get him some help. man skal ikke tabe nogen af sine nøgler hernede, Ido. Ja, der er vand i. Ja. Klammer. Men i hvert fald, hey Simon, vil du slutte videoen af for mig? Bare film. Cookie day. Sådan der. Men i hvert fald alle sammen, det var det her for den her video. Hvis I synes, at den var spændende, så like, subscribe. Og så ses vi i den næste video. Hvis der ikke var så mange forum-relaterede ting i den her video, så må jeg undskylde, men jeg gjorde det bedste, jeg kunne. Så vi ses i næste video alle sammen. Peace.